Match overskrifter og afsnit. Du markerer overskrifterne ved at sætte stjerne foran. Du markerer afsnittene ved at sætte firkant foran. Programmet blander sig afsnittene. En tekst ser sådan her ud. Du klikker igen på Übungsblatt erstellen for at lave den færdige version og får nedenstående øvelse, som du igen kan printe eller gemme. Du kan også sortere de forskellige afsnit i teksten. Marker de forskellige afsnit ved at sætte firkant foran afsnittene. Klik på Übungsblatt erstellen, så får du dette resultat.